Vi skal ud, for vi er helteretter. Det er ligesom set, det fede ved os for at være lige præcis på Roskilde Festival er, at vi får engageret en masse unge mennesker i at på en gang have en rigtig god festival, og så lave et stykke humanitært arbejde, der flytter noget ud i verden samtidig. På Roskilde Festivalen har vi også et rottehold, som er med for at lave en masse sjove gak og løjer. Vi har blandt andet doneret en legemsdel væggen, hvor folk de kan komme og få malet en legemsdel valgfrit og klaske den op på væggen, for ligesom at symbolisere, at de også er imod landminer. Og vi har vores airbrush-tatoveringer, som vi giver ud gratis. Så har vi minefodbold, hvor man spiller med handicap, som på krykker, og nogle er blinde, og nogle kan ikke høre noget. Og så har vi mine-twister, som ligesom er børnespillet Twister, hvor man så får sprunget bomber og mister en arm eller mister et ben. Så det er rigtig sjovt, og det er en god måde sådan ligesom at få folk ind på vores område og få fortalt om, at vi er Danmark mod landminer, og at det ikke altid er sjovt at være et landmineoffer. Så det er lidt en sjov måde at informere om vores budskab på, at vi ligesom gør opmærksom på det på den måde. Altså, vi har haft en ret god festival værmæssigt, og det er jo mest det, der styrer, hvor meget vi kan tjene i sådan en bar, der ligger her på stranden. Det er super sjovt at arbejde i baren. Det er rigtig fedt at lave nogle drinks til folk, så de bliver glade for at få nogle gode drinks. Men det er, at vi støtter organisationen Danmark mod landminer, som hjælper med at fjerne landminer rundt omkring i verden. Det har jo været rigtig godt at få lidt information samtidig med, at man er frivillig på Roskilde. Vi er klædt ud som rotter, fordi at i år går alle pengene fra barn til et minerydningsprojekt i Angola, hvor man bruger helterotter til at rydde miner. Fordi de er sindssygt gode til at lugte med deres næse, kan de lugte krudtet. Så løber de rundt på marken, og så når de finder en mine, så rejser de sig op. Så får de så lige en peanut eller en banan, og så ved man, hvor minen er, og så kan man lynhurtigt komme og fjerne den. Så det er det, pengene går til i år. Så det er selvfølgelig vigtigt, at Roskilde er fyldt af unge mennesker, som er både bevidst omkring den verden, de lever i, og er vant til at være i international sammenhæng som festival. Så det er meget vigtigt for os at få markeret os selv i forhold til det at sige, hey, samtidig med at du er en god kosmopolitisk festivalgænger, der rejser rundt til den ene eller den anden hovedstad i Europa hele tiden, så vær lige bevidst om, at der er nogle andre steder i verden, som lige har brug for en lille hjælp på en god måde en gang imellem. Så må vi høre sig.